Hej alle sammen, Mix FIFA her, og velkommen til en lille, det ligner næsten en vlog, men det er faktisk en lille pakkeåbning på en pakke, hvor jeg har simpelthen været inde og lave den her, nu skal jeg se, den her squad building challenge, hvor, jeg ved ikke om man kan se det, hvor man skal ind og, man skal samle et hold på 84 rated i alt, og holderen skal bare være på 30, og der skal være 11 spillere i truppen. Så det er rimelig nemt, hvis man har spillere til i hvert fald omkring de 84 rated spillere, som er billige. Men det betyder så også, at alle 84 rated spillere, de faktisk går op i pris lige nu, så det er svært at få fat i dem, fordi alle vil prøve det her. Men jeg havde heldigvis mange 84 rated spillere i min klub. Så skal vi ikke bare se, hvad jeg får i den her pakke? Jeg hopper ind til pakken nu. Jeg glemte faktisk at fortælle jer, at man får en inform uanset hvad for den her uge. Så der er chance for, at jeg kan få Ronaldo, der er chance for, at jeg kan få Torre, David Luiz. Hvem er der mere? Der er mange, jeg har bare glemt en del, men der er rigtig mange gode i den her Team of the Week. Specielt ham Ronaldo der, 96 rated, fuldstændig sindssygt kort. Men lad os hoppe ind i pakken. Nu indsender jeg den her. Farvel alle spillere, I har ikke gjort noget for mig udover Savic og nogle andre. Thuram har også været god for mig, og Gomes har jeg spillet en kamp med. Han har faktisk også udmærket, så farvel til dem. Yes, så er vi altså i vejen med de spillere, og vi får simpelthen den her pakke. Jeg ved, jeg får en ugens holdspiller, men hvem, det ved jeg ikke. Okay, nu er vi altså kommet til der, hvor det er, enten får jeg en sølvspiller, eller også får jeg en guldspiller. Hvis jeg får en guldspiller, så er jeg tilfreds. Hvis jeg får en sølvspiller, så er jeg lidt skuffet. Men jeg er næsten ligeglad med, hvilken guldinform det er. Bare det bliver en guldinform, så er jeg glad. Men lad os hoppe ind i pakken. Kom så for sat. Stor, det er en guldspiller. Central offensiv midt. Det bliver Mali. Jo, jeg er ikke så vild med hans fysik, men måske kan jeg godt gå hen og bruge ham. Jeg laver ikke noget Bundesliga hold. Er det Bundesliga? Jeg ser lige 2 sekunder. Det er... jeg har kun en hånd til at gøre det her med. Ja, det er Bundesliga. Fint, så har jeg en kammerat, der nok kan bruge ham. Ja, rigtig fin pack. Jeg fik faktisk en guldinform. Jeg havde nu håbet på en lidt bedre guldinform end Mali, men ikke dårligt. Jeg er sikker på, at der er mange der får sølvspillere, så utrolig godt. Det her blev bare lige sådan en hurtig kort video. Jeg tænkte bare, at jeg hurtigt ville lave sådan en packåbning. Og så er det lidt en halv vlog faktisk, så ja, det er sådan lidt mærkeligt filmet, det ved jeg godt. De andre på videoer, de bliver lidt mere professionelt lavet. Men igen, jeg tænkte lige, at jeg skulle give jer sådan en video her. Det er også noget tid siden, jeg har lavet en video, så. Men tusind tak fordi I så med. Jeg håber I kunne lide videoen. Ellers så er der ikke så meget andet at sige. Mix FIFA væk herfra.